Så går vi videre til næste bog, tror jeg. Altså. Nu tror jeg, vi går over til... det må næsten være den. Ja. Så udgiver den her. Den hedder Solsorten er en skrigende lort på daggry. Som faktisk er... Nogle gange så kan jeg godt lide, når jeg skriver mine bøger. Det er ikke altid, det sker, men i Hylet for gaden, som er den første, der er der et digt, der indeholder sætningen Solsorten er en skrigende lort på daggry. Så jeg udgiver den her, så gik den ligesom videre til titlen på bogen. Og det er nok den titel, jeg får mest røv for. Der er mange, der synes, det er grimt. Jeg har et citat, som jeg måske skal bruge på den næste, hvor du kommer, hvor der er en... Det er faktisk min søsters kærestes far. Han sagde, fy, hvor er det dog grimt sprog. Og han er sognepræst, så det er fantastisk at have det som citat. Sådan, det kunne han ikke. Han elsker både fugle og kan ikke lide, når man bander. Så. Men det er beskrivelsen af, du ved ikke med jer, men en gang imellem kan jeg godt lide at drikke en lille øl. Kun en enkelt. Eller to. Og når man så tager hjem, jeg elsker solsort, jeg elsker også det der, når man en sommerdag, og man er fuld, og man holder måske ind i hånden, man kan lide, så går man hjem af, og når fuglene fløjter, så er det fantastisk. Men når man lægger sig til at sove, så er det en skrigende lort på daggry. Og derfor kom samlingen til at hedde det. Bogen er faktisk, det bliver næsten, det er også jeg fik den idé, da jeg lavede den her, at jeg har en god ven, der er kunstmaler, han hedder Nikolaj Trost. Jeg har en god ven, der hedder Peter Juhl, der er fotograf. Så jeg fik den idé om, da jeg skulle lave den her forside, det der med, man gør det over to sider, i stedet for at man har en forside. Så spurgte jeg med Nikolaj, kunne du tænke dig at male det her, hvis jeg fik en fotograf til det? Ja, og en ven, Peter, vil godt tage det. Så ringede jeg til dem og sagde, jeg har fået en idé, mand. Vi skal male det her. Jeg har fået nogle rigtig fede fliser, og der tror jeg ikke, der er nogen mennesker. Det er nede bag Rådhuset, altså Rådhuset inde i København. Og en søndag ved 9-tiden. Det er der ikke nogen, der opdager. Og så rykker vi 3 ind, har med en hvidspand maling, og så en fotograf. Og så malede vi det her, og selvfølgelig var nogen, der opdagede det. Det gjorde Rådhusvagten, og der blev tilkaldt politi, og så på et tidspunkt så holder han fast i mig, ham her Rådhusvagten. Jeg siger, du kan ikke stikke af. Så siger jeg, mit navn står på fliserne. Jeg ved ikke, hvad jeg skal finde. Så der var ikke, altså, jeg prøver, vi går ingen steder. Og så får jeg at vide, så okay, hvis jeg sørger for at fjerne det, inden vi går, og det kan jeg jo ikke, det er hvid maling, så vil der ikke ske noget ved det. Og så siger jeg, det lover jeg. Og så ligger der en brandstation lige ved sådan af, og det har regnet dagen før, der er en vandpyt deroppe, fantastisk. Så jeg går ind og henter en kost, og så rykker jeg vandpytten hen over det her. Og så går jeg ind og siger, nu er det væk. Så det er her ikke. Og så lå der en vandpyt med blade, og så sagde han, det var godt, det er bare det vigtige i hvert fald rydde op. Ja, det er det. Og så da jeg tog jeg med Lisfest på den, og så sendte jeg en invitation til de her drenge. De kom ikke, desværre. Det er alle købt fra det, vil jeg sige. Og det er væk, jeg har været nede og kigge. Så vittigheden er god igen. Nå,